vil jeg gerne fortælle dig om nogle rigtig gode råd, jeg har til dig, hvis det er, at du er ved at miste motivationen lidt nu, når du er startet på din nye skole. Du er forhåbentlig startet på din skole, fordi det er noget, du elsker at lave, og det er noget, du brænder for, at du godt kan se dig selv arbejde med. Men nogle gange så er det, at man lige mister motivationen. Så hvad kan du gøre? For det første, det som jeg kalder en HHH-plan. Husk, hvad er det, du rigtig gerne vil? Hvad vil du rigtig gerne arbejde med? Dernæst skal du huske, hvorfor er det, du gerne vil arbejde med det? Hvad er det, det vil give dig? Hvad giver det dig, når du arbejder med det her? Husk, hvorfor. Hvorfor vil du gerne det? Dernæst skal du huske, hvordan vil du så rent faktisk gøre det? Den her drøm, du har om det her, du rigtig gerne vil. Hvordan kan du rent faktisk realisere det? Og det kan du blandt andet realisere ved at huske, hvorfor det er, du går på den her skole, så målet måske bliver en lille smule klarere.